Hej, mit navn er Michael Dupont. Jeg skal fortælle jer lidt om pasvæsen i gamle dage. Det første spørgsmål, man kan stille sig selv, hvad er et pas i det hele taget? Vi ved jo godt i dag, hvad et pas er for os, men hvordan opfatter man et pas i 1800-tallet? Der har vi en passkriver ved Københavns Paskontor, der i 1841 udgav en bog, hvor han formulerede sig således: et pas er et af en øvrighedsperson udstedt dokument, hvormed ihændehaveren legitimerer sig på rejser. Og vi ved jo godt, at pasbogen for os i dag, et lille pas, det er sådan en lille rød bog, men i 1800-tallet så kunne det se meget anderledes ud, og det så meget anderledes ud. For det første så var det ikke en bog, det var et dokument. Og her har jeg taget et eksempel med, hvor I kan se et eksempel på, hvordan det ser ud i Københavns pas udstedt af Københavns politimester tilbage i 1807, den 2. november kl. 6.30 om eftermiddagen. Og her kan vi se, at politimesteren i den kongelige residensstad i København gør vitterligt, at købmand Georg Friedrich am Ende agter nu at rejse her fra staden til Göteborg over Helsingør. Min tjenestlige begæring er til alle og enhver, som bemeldte herr Georg Friedrich am Ende måtte forekomme, at de ham på denne rejse ubehindret ville lade passere. Og grunden til, at der står det her med ubehindret lade passere, det hænger sammen med, at det er jo det, der er formålet med passet. At når man viser det her pas, så får man lov til at passere. Det ligger ligesom indforstået i ordet pas. Og vi kan også tage et andet eksempel, nemlig politimesteren i Aarhus, der har udstedt det her pas. Og det er udstedt i 1833 kl. 4 om eftermiddagen. Og vi kan også se, at der nu er signalement med passene. Det kan vi også se i det her pas fra politimesteren i Nyborg, der er udstedt i 1837. Og grunden til, at de her signalementer kommer med i passene, det hænger sammen med Englandskrigene, fordi i 1808 så indfører man signalementet for på den måde at kunne se, sådan umiddelbart i hvert fald måske lidt groft, om det er den rigtige person, man har stående over for sig, som påstår, det er hans pas eller hendes pas. Så kan man altså gå ind her og se, hvilken hårfarve, hvilken øjenfarve, hvilken vækst skal den her person altså have. Det vi har at gøre med her, det er rejsepas, men der er også tale om mange andre pas, når vi ser på, hvordan det ser ud i 1800-tallet og 1700-tallet for den sags skyld. Og det kender vi også godt i dag, når vi tænker på coronapasset. Det er jo en sundhedspas, som fortæller, at man er rask og derfor også må rejse. Det kender man også til i ældre tid. Her har vi en liste over forskellige typer pas, og som I kan se, så er der rigtig mange sammenhænge, hvor man skal have pas på sig. Nogle af de her betegnelser giver mere eller mindre sig selv, andre dem må man slå op. Og vi kan for eksempel se det her udygtighedspas. Det er et pas, man skal bruge, når man er værnepligtig. Hvis man bliver egnet for udygtig til militærtjeneste, så kan man altså få lov til at slippe. Vi har også karantænepas, vi har frihedspas, sessionspas, markedspas og meget andet. Og det, der er vigtigt for os slægtsforskere, det er rejsepassene, og det vil sige de pas, der blev udstedt af politimesteren, i gamle dage kaldet en retsbetjent, altså henholdsvis en byfoged eller en herredsfoged eller en birkedommer. Og de her pas skulle man altså bruge, når man skulle foretage rejser. Og det var også de eksempler, jeg viste jer før, det var også eksempler på, hvordan et rejsepas så ud.